Hej alle sammen. Velkommen til endnu en video her på min kanal. I dag har jeg taget åbnet sådan en tin box. Og jeg ved ikke helt, hvad sådan en pakke jeg får i. Så får vi slukker. Så her kan jeg lige få en kode til tyske. Så lægger vi dem her over i baggrunden. Der kan den stå fint og lige og shine. Så. Her er koden. Det går dig. Så tager vi dem her. Okay, lad os se, hvad vores pakker bliver. Så bliver det Uvivet Voltage, det kan jeg sætte kammerkali, og en sort en shield. OK. Endnu en Vivid Voltage. Og en Sun Moon Commission Animation. Okay. Så lad os komme i gang. Jeg tænker, vi starter med en Vivid Voltage. Og det er et hvidt kodekort. Det er altid godt for at stå væk. Ja. Her har vi kortene. Kast. Crocodile. Explore. Bia. Furyseed. Hvor man kan se noget godt der. Joltik. Sandile og Seedot. Big Piggy. Den her. Åh, hvor fedt, mand. Og så er det en god start. Det er altid godt. Den kan vi lige stille ved siden af vores mega cool slubbo. Nå. Det er bare ikke noget specielt godt. Ej, jeg kan lide et energy. Så lægger vi bare dem derovre, kan vi sige. Så tænker jeg, at jeg tager en Sword and Shield, eller okay. Jeg tænker den her, Sun Moon. Det har jeg ikke åbnet så meget af. Så kan jeg lige se, hvad den her den gør. Så åbner jeg den imens. Grønt kodekort. Svær. Og så løber jeg lige for to the back, så er min chik. Og så er vi i gang igen. Og vi vender den. Øj, jeg glemte nok et energy card igen. Gathroom. Så. Discovered Field, eller sådan noget. Jeg ved ikke. A Fighting Memory. Og normal. En Chimecho. En Bumblebee. Og jeg short. Jeg tror, nej, ikke noget. Og Caraplast. Det er kort faktisk. Det er ret sygt artwork. Spring. Den her, den er vildt meget ude efter. Fedt kort. Og en Starmie. Okay. Så tager vi en Sword and Shield. Så tænker jeg, at vi skal... vi slutter af med en Vivid Voltage igen. Så tager vi Sword and Shield. Jeg åbner lige imens. Jeg glemte helt at vise kodekortene til pakkerne. Min fejl. Den kan du lige... Den kan I lige læse imens. Her. Ja. Så. Hov. Der. Så kigger jeg bare lige ned på bordet imens. Grønt kodekort igen. Jo. Hov, jeg glemte at vise koden. Det har jeg lige gjort. Back.
Så starter vi. Ej, jeg glemte at kigge på energy. Det skal jeg altså huske næste gang. Fighting energy, altså Big Champ. Rai. Sådan. Et ret sygt kort. Fedt. Så. Kinkler. Det er så meget fedt. Pinichin ting. Og Swabble. Og Wulu, det er en af mine yndlings-Pokémoner. Fedt. Bubble Clops. Scubby. Og en Bolton. Og en Dreadnought. Så. Slutter vi lige af med en Vivid Voltage pakke igen. Så håber vi selvfølgelig, at vi får noget godt. Ja, jeg ved ikke, om I håber det. Det håber jeg i hvert fald. Hvidt kodekort. Så kan I faktisk lige få lov til at læse den imens. Okay, vi får hurtigt lov til at læse. Ja, så løber jeg for tilbage imens i, jo, trykker ja til fronten. Ej, jeg glemte at ligge på energy igen. Nå, lyn energi. Det er det, der er fra filmen. Det ser meget sjovt ud. Så en Sabrish cutting og en Exodrill igen. Den har vi en på. En Creole. En Riolo. Endnu en af sådan en her Chimichu. Og en Nikata. En Rugraff. Og en Eevee. Åh, hvor sygt! Ej, vi har fået nogle gode puls i dag. Så kan vi lige se her. Vi har Obetale VMAX. Og Agilashi VMAX. Slåbro, og det slåbro, som er. Nå, det er ikke engang promokort. Nå. Husk at like og subscribe. Det var egentlig alt for det her video. Nå, vi ses.